Ja. Klopp, 3. Aber dem wenn Alexander präsentiert das selbst. Was ist das, Alexander? Oh mein Gott. Okay. Seriøst, skyd hans hjul. Oh shit. Hva? Okay, det her har jeg på video. Du kan lige prøve at se min YouTube-kanal. Slap af. Og de ved ikke engang noget om det der corona. Ej, man, fuck, de er dumme. Du vil gerne sådan. Ja, ja. Ja. Du vil meget gerne. Ej, ej. Det er mig, der kun gør god til at snipe. Det værste er. Fik du den? Okay. Yes. Oh shit. Slap af, jeg blev skudt. Slap af. Oh man. Hallo, de skyder som om det er mig, der har alt guldet. Seriøst? Ej. Ej. Undskyld for håret, YouTube. Jeg bliver klippet, når min far har fri fra arbejde. Bare lige en dag for at klippe. Det værste er, at jeg overvejer at tage en normal bil, for jeg kunne... Kromaen er ikke engang særlig god. Ja. Det værste er, at jeg prøvede no-scope en i et fly. Godt lavet. Okay, det er første gang, jeg kommer derop. Nej, altså, det første gang, jeg kommer derop, så er det mit. Det værste er, jeg kender en, der hedder Yunus. Min Habibi. Han er... Ja, han er... Oh shit. Ja. Okay. Han har prøvet sådan... Dræbe alle... Jeg tror vi var 8. Så dræbte han alle 8. Bare ved at flyve én gang i dem. Jeg dræbte 5 på én gang. Og så fløj bare lige over. Så var der så 2 tilbage. Shit. Shit, okay. Okay, jeg skal først lige sige dem noget. Skyd hele tiden på coronaen, for hvis den bliver skudt alt for meget på, så ved du godt, hvad der sker. Ja.
Nej, det gør den egentlig ikke. Oh shit. Jo. Jeg så ham engang. Ja. Kromaen bliver bare skudt. Jeg skyder bare på kromaen. Jeg tror han er op. Nej, det er han ikke. Det er lidt svært. Hvis jeg stadigvæk har min skid, så tror jeg ikke engang, jeg kan. Han er helt derop. Okay, jeg har en granat. Jeg har det på YouTube. Jeg har lige lavet no-scope på ham. Det så I godt, eller quick-scope. Jeg tror lige, jeg har pisset mine bukser. Ja, helt... Nej, ikke mene, men... Hallo, ja, er du klar over... Du ved godt, hvem Mark han er. En gang blev jeg ved med at skyde hans hjul i det her. Og jeg var lige præcis i den her. Wow. Okay, ved du hvad? Jeg kaster kun med granater nu. Klart, det skal være fint nok indtil videre. 3. Og glædelig jul, alle sammen. Eller, glædelig 4. december, som vores lærer siger. Hvis jeg gør det, mange penge får jeg. Kom nu kraftigt med vejr. Jeg skulle tage en sjul. Yes.
Okay, det er ham, der vinder nu. Flot lavet. Jo. Nej. Han fører. Ja. Nej, der... Det er han fører. Han vinder, jeg ved det godt, han vinder. Det er 100%. Ja, altså hvis du bare kigger på vores, hvis du bare trykker to gange pil ned, så starter team 1 først, og så team 2 nederst. For eksempel hvis team 2 er først, det betyder, altså først, for eksempel. Jo. Jo. Nej, det er for... Hvis du trykker to gange pil ned, når du er i live. Ja, se. Ja. Sgu da fedt nok, det her. Tak for i sommer alle sammen. Vi ses igen senere. Ses.